Vise, hvordan vi kan lave en baggrund på en side her i den her bog, som vi senere hen kan bruge til at dekorere. For eksempel, jeg har lavet nogle her, hvor jeg har sprayet noget maling ud på vandopløselig maling ud på nogle sider, og så klappet det sammen og presset det, og ladet det tørre åben. Og et andet eksempel, hvor jeg ikke har presset helt så meget, så man kan stadigvæk se nogle striber. Her. Den her gang, der tror jeg, at jeg prøver at se, om ikke det hjælper lige op ad siden lidt våd, så det bliver endnu mere udflydende, ligesom akvarel. Så jeg tager noget vand og maler det på her. Og så lige fugter siden her på den anden side, men ikke ret meget, bare lige lidt til. Så tager jeg lige og lukker bogen og presser det godt sammen. Jeg har bare sat sådan nogle sider ind her til at beskytte bag om hver side, så jeg ikke kommer til at svine hele bogen til. Og det har jeg også under den her. Det er bare ganske almindeligt papir. Nu er jeg ikke helt tilfreds, fordi jeg synes faktisk ikke, der er kommet nok på. Men man kan sagtens spørge det om, eller putte mere på. Helst inden det tørrer selvfølgelig, men nu kommer der mere på. Hvis man synes, det er sådan lige våd nok nogle steder, så kan man lige lukke nok lidt noget på. Men så skal man være opmærksom på, at der kan godt komme sådan et mønster. Det er i hvert fald baggrunden.